Den lyser op i landskabet, så vi kan se den langvejs fra. Evening primrose hedder den på engelsk, fordi blomsten åbner sig, når solen går ned, og det bliver aften. Vi kalder den klokken 8 blomst. Den dufter af honning og lyser ultraviolet. Vi kan ikke se det, men det kan natsværmerne. De kommer for at suge honning og bestøve. Jeg har plantet den her imellem mine gyvelbuske. Den her video, den er om, hvordan jeg dyrker natlys. Først lidt om, hvordan du kan så dem. Frøene er nemme at få til at spire. Du kan tage frø af planterne om efteråret. Fyld en bakke med fugtig jord. Tryk det lidt sammen. Læg så nogle frø på jorden. Du kan lægge frøene i vand natten over, så spirer de hurtigere. Dæk så med lidt jord, bare en halv centimeter. Vand dem og læg en plade af glas eller plast over dem, så de holder sig fugtige. Tag pladen af, når de er spiret, og sørg for at holde dem fugtige, mens de vokser. Når de er nogle centimeter store, så løsner du dem og planter dem over i potter. Her skal de stå, for eksempel i et højbed, til de er store nok til at blive plantet ud på friland. Plant dem ud på et stykke jord, der er ryddet for græs og ukrudt. Hele tiden, både når de spirer og efter de er plantet ud, skal du sørge for, at de ikke tørrer ud, for så visner de. Du kan finde mange vejledninger med tips og tricks på nettet, men det er altså en proces, der tager sin tid. Og du skal være over dem hele tiden, så de ikke tørrer ud eller mugner eller bliver spist af snegle. Jeg foretrækker at springe såvejledningen over og plante dem ud direkte. Jeg har en plet jord, hvor de vokser godt. Jeg ved ikke hvorfor. Det er temmelig tør grus, men her sår de sig selv. Og der er masser af små planter lige klar til at blive flyttet og plantet ud. De har en pælerod, der går langt ned. Når jeg graver dem op, bruger jeg en tynd planteske, så jeg kan få hele pæleroden med op. Og helst så jeg også får jorden med. Så finder jeg et sted, hvor græsset er væk, og jorden er bar. Det er nemmest at lade muldvarpen tage sig af jordbehandlingen, altså plante i et muldvarpeskud. Grav en jordcylinder op og plant natskyggen. Så, nu er den klar til at blomstre til sommer. Du kan plante den både efterår, vinter og forår. Om foråret bliver det tit tørt, så her skal den vandes, indtil den er kommet i gang med at gro og kan passe sig selv. Natlys er 2-årig. Etårsplanterne, det er de små, jeg planter ud. De får blomster næste sommer, altså andet år, og her sætter de frø. De selvsår, hvis voksestedet passer dem. Men ellers planter jeg bare nogle nye ud. Her er en klokken 8 blomst, der åbner sig. Ikke da solen gik ned. Den sprang først ud, da det blev nat.